Kan du tænke dig en uddannelse i blodanalyse, så skal du se med her. Det man skal bruge, det er så et mikroskop, og i mikroskopet så kan man så se på levende blod eller stokne blod. Levende blod, det er det, som man bruger mest i hele verden. Og her har man noget som her mørkfelt og lysfelt, som man ser på. Det kommer jeg lidt tilbage til. Stokne blod, det bruger man og har brugt en hel del i Sverige. Og en af dem, som har været med til at lave skemaer og sådan noget for at analysere blodet, han hedder Per Arne Öckerman. Han er professor, og han har været overlæge i klinisk kemi i Lund fra 69 til 98. Han har skrevet over 400 videnskabelige artikler om arvelige sygdomme. Han er i dag 90 år gammel. Han kører bil, og han holder foredrag, og han har sin egen klinik uden for Göteborg, hvor han stadigvæk arbejder. Han har sådan en helt speciel maskine, hvor man kan måle den biologiske alder. Og selvom han er 90 år gammel, så er hans biologiske alder 38 år. Det må man sige meget godt. Men han har også spist antioxidanter i hele sit liv. Det her, det er levende blod, og det her kalder man for mørkfelt. Så er de røde blodlemmer her, kan man se, de bliver så blå. Jeg skal lige afspille den lille video her, og jeg skal lige bemærke her, så den lille hvid prik der. Jeg ved ikke, om I kan se, men der er en lille, den bliver mere synlig her. Det der, det er en stavbakterie, og den skal slet ikke være i blodet. Nu synes det er meget mere tydeligt. Den har fermentesmøtte igennem mave- og tarmkanalen og så ud i blodet. Og her kan I se den. Den er meget tydelig her. Og det er fordi, at man har noget som hedder Leaky-Gut-syndrom. At tarmen den ikke er helt tæt, så er den der smutte igennem. Så det er en bakterie, som det hedder stavbakterie. Det man så kigger på i levende blod, det er de røde blodlemmer her, som var blå her. Man kigger på størrelsen. Er de små? Er de store? Er de citronformer? Eller hvordan ser de ud? Og det indikerer forskellige ting. Klipper de sammen? Og man kigger også på de hvide blodlemmer, og det er jo vores immunsystem. Og det kan man så se, de forskellige slags hvide blodlemmer. Vi har jo mange forskellige slags, men det kan man se, de forskellige slags der. Og man kigger også på trombocyter eller blodplader. Hvis man har rigtig mange af dem her, jamen, så kan man risikere at få en blodprop. Og det her, det er stokne blod. Det her er en bloddråbe. Det her skulle faktisk være helt rødt. Men man kan se alle de her hvide ører her. Det fortæller, at den her person, den har oxidativ stress. Eller også det er det samme som inflammation. Og hvis den skala fra 1 til 10, så er det her 10. Så han eller hun, de slås med nogle infektion. Det kan være mange forskellige ting. Det her er noget, som hedder calciumlækage, og det er også en bloddråbe, altså stokne blod. Her ser vi midten af bloddråben, og så kan man se, at der stråler sådan nogle hvide felter ud der. Hvis en bloddråbe ser sådan ud, så er det enten fordi de har knogleskørhed, eller de er på vej at få knogleskørhed. Det var en dame, som var med på kurset, og hun fortalte, at hun skulle handle ind, og så skulle hun bøje sig ned og hente noget i en fryser eller sådan noget. Så knækkede hendes ribben. Og hendes bloddråbe, den ligner den her. Den så selvfølgelig lidt anderledes ud. Men det var også det her hvide streger der. Og så har vi noget som her blodtokscentrum. Det her er centrum på bloddråben. Her kan man se hele eller en del af bloddråben. Det er meget sort herinde i midten.
Og det indikerer, at leveren ikke har det helt optimalt. Og så kan man se det her sorte prikker, som ligger lidt rundt omkring her. Det er parasitter. Og de kan godt lide jern. Det er derfor, de samles sammen der. Men nu tænker man, vi har da ikke parasitter heroppe i Norden. Det er da bare i Afrika eller Sydamerika. Center for Disease Control i USA, de fortalte, at 90% af den amerikanske befolkning, der regner de med at have parasitter. Men hvor kommer det så fra? Ja, det kan jo være, at vi har været i Afrika eller Sydamerika og taget det med hjem. Eller nogle gange kan det faktisk være i vores, det vi spiser. Og så har vi også en anden kilde, og det er vores kæledyr. Det kan vi få overført parasitter fra dem. Hvad kan man så se mere i stokkende blod? Ja, stress. Hvis vi er meget stresset, så kan man se det. Jeg har faktisk en dame, som jeg sagde, du er meget stresset, du vil køre og se hendes stokkende blod der. Så sagde hun, nej, men det var hun ikke. Og så sagde jeg, jo, det er du, sagde jeg. Og så erkendte hun, at det var hun. Hun har svært ved at sove, og så er man også stresset. Man kan også se, altså stress, det er jo binyrerne. Og så kan man også se, hvordan nyrerne har det. Man kan også se allergier, men ikke hvilke slags allergier det er. Man kan også se sådan generelt omkring immunsystemet. I det hele taget, så er det 12 parametre, man bruger, når det gælder stokkende blod. Kurset, det foregår i Sverige, og der får man så lært, hvordan man tager en blodprøve, fordi det er ikke lige meget, hvordan man gør det, specielt når man tager det her stokkende blod. Også selvfølgelig, hvordan man tolker det, og det indgår også 21 film, og det er danske undertekster, men med svensk tale. Det er også noget materiale, I får med, og I skal selvfølgelig have et mikroskop. Der har jeg nogle links, som hvor I kan købe dem. Og jeg kommer med som tolk, og det er fordi, når jeg var deroppe sidst, så det er jo, nogen kommer fra Finland, og nogen kommer fra Norge. Men her var der så 2 norske damer, og når de begyndte at tale, så kunne jeg se, det var nogle tomme blikke. Og I skal jo kunne forstå hinanden, altså også dem, som underviser. Så jeg kommer så med som tolk. Prisen, den kan jeg så ikke endnu, men det bliver nok på den måde, at vi tager afsted en torsdag aften, og så er vi der undervisning fredag og lørdag og søndag. Og der i hvert fald 2 gange skal vi deroppe. Hvis I kunne tænke at være interesseret, og det er sådan set, uanset hvad I laver i forvejen, til eksempel, hvor I nu har kinesiologi eller sådan noget, så det er en rigtig god ting som komplement til det, I laver i forvejen. Men hvis I er interesseret, så ring 22 89 58 14, og ellers så ring på 40 52 40 15. Der kan I få fat i mig mandag til fredag fra 10 til 16. Alle skriv på info@goldenhealth.se. Men hvis I gør det, så husk navn og adresse og telefonnummer. Så vil jeg svare på de spørgsmål, I har. Og så vil jeg bare sige tak, og hvis I er interesseret, så hører jeg fra jer. Okay, tak.